Fik jeg også angst, hvis du kører galt ind på, at du ikke kommer tilbage. Hej, og velkommen til Lindholm og de ikoniske biler. RS. Hvilken magisk bogstavkombination for alle Porsche-elskere. Det startede i 1973 med den første Carrera RS. Blev bygget ca. 1500 eksemplarer. Udødelig gjorde jo anerøven, ducktail-spoileren, og var jo forud for sin tid på en lang række punkter. Efterfølger generationen G-modellen fandtes faktisk ikke i en gadeudgave som RS'er. Det kom igen med i 64 og i 93. Det var mere nogle ret normale gademodeller, der lige var spiced op, og de levede ikke op til RS, som jo står for Rennsport, altså motorsport. Men i 97'eren, der skete der noget. Og i særdeleshed med anden generation af i 97'eren, som er den, vi skal kigge på i dag. Og hvorfor så lige den? Det er fordi, at anden generation af i 97'eren på mange måder er nok den mest ekstreme GT3 RS. Og så er det den allersidste, der blev lavet med manuel gear. Den skal vi ud og køre i. Mi 97 GT3 RS i anden generation er en meget kortlivet model. Den findes faktisk kun i modelårene 2010 og 11. Som 2010 og 11, der er det en 3,8 liters som den her med 450 heste, og i 11 laver man nogle enkelte 4 liters versioner med 500 heste. Samlet set så blev der produceret lige knap 2000 eksemplarer af 3,8'eren og kun 600 eksemplarer af 4 liters versionen. Til sammenligning blev det lavet ca. 1500 dengang i de allerførste årgang. Det er en meget ekstrem bil. 450 heste er jo ikke vild i dag, men den vejer faktisk kun 1370 kg, hvilket er ekstremt let, og 4 liters version er faktisk 10 kg lettere. Den har kobling nærmest så hård som den racerbil, jeg kører i Tyskland. Den har gearskift, der stort set er umuligt at betjene indtil gearolien den er blevet varm, og der skal tages ved. Til gengæld er det klik, klik, klik. Helt fantastisk. Den er mega kompromilløs. Der er ikke noget antispind, der er ikke noget som helst. Du får hjælp af lidt ABS. Der er semi-slicks på, så der ikke står fast i regnvejr, så vi har valgt den perfekte dag til test. Og det er bare en mega kompromilløs bil. Der er nogle andre motorophæng på, der gør, at du hører motoren, du mærker motorens vibrationer i bilen. Meget, meget mere. Den står og ruller lidt i tomgang. Du kan høre gearkasse lejer. Det er en ekstrem bil i enhver henseende, selvom den kun har 450 heste. Præstationerne, det er noget med 310 på toppen og fra 0 til 100 på 3,9-4 sekund-agtigt, så det er jo heller ikke noget, man falder i svime over i disse Tesla-tider. Og tager man 4 liters version, så er den 0,1 sekund hurtigere til 100. En GT3 RS i den her generation, den kunne fås i tre farver. Selvfølgelig, så kunne den fås i Carrera-hvid, det skal sådan en kan. Den kunne fås i aqua-blå metal, og så kunne den fås i den her grav-svart, som jeg synes er helt vildt fed til bil. Fælles for alle farver, det er, at spoiler ender, DK-striber og hjul og spejl, de er enten Guards Red, altså helt postkasserød, eller i den her White Gold. Og som jeg har kunne finde produktionstallene frem, så er netop den her kombination, Grey Black med White Gold detaljer, er faktisk den mest sjældne farvekombination overhovedet. Og at den her bil, den så ydermere er med keramiske bremser, det øger bare sjældenheden markant. I forhold til en almindelig Ni 97 GT3, så er RS'eren som sagt helt ekstrem. Den er ca. 25 kg lettere, til trods for, at den kører på større hjul, end den almindelige GT3'er gør. Og det, man har hentet den her effekt, dels ved den store carbon hækspoiler, og dels ved at erstatte de bag- og sideruder og bagruden med lexanruder, altså plastik, i stedet for glas. Herinde i kabinen, der er man heller ikke i tvivl om, at det er en racerbil, man er kommet ud og køre i. Den er født med Club Sport pakke, det vil sige, at den er halv bur. Og den er faktisk forberedt for, at man kan få sat forben, så at sige, på, hvis man vil sidde i et fuld bur. På rattet, der er der altid en klokken 12 markering, så hvis det går lystigt for sig, så kan man altid se, hvornår roerpinden igen peger lige ud, og man er på ret spor. Bucket seats, både med sædvanlige 3-punkts-seler og faktisk også 6-punkt-H-seler er der. Der er ildslukker, og når man nu skal åbne det over en del af vægtbesparelsen, så har man jo nok sparet måske hen imod 30 gram ved at lave en strop i stedet for en traditionel dørhåndtag. Der er ingen støjisolering i en RS'er, så du er ikke i tvivl om vejens underlag, du er ikke i tvivl om gearkasselejer og motor osv. osv., og det lyder jo bare himmelsk. Nu har der været nok snak, nu skal vi ud og køre.
Sådan en RS'er som den her, den har ydret som sagt 450 heste ved 7.900 omdrejninger. Det er en omdrejningsvillig en. Og ved 8.200, så bliver man bedt om, nu kunne altså godt tænke sig at få den næste gear. Det er fantastisk. Det blev faktisk endnu bedre i 4 liters versionen, jo, som tager helt op til 9.000 omdrejninger. Så synger det altså fuldstændig fantastisk. Altså, der er jo ikke meget cruise control i sådan en bil her. Man skal være over den hele tiden. Og virkelig køre den og arbejde med den. Og det betyder også, hvis man lige kommer lidt hurtigt op på 80 ud af sådan en rundkørsel, ja, så sætter den altså bagenden med det samme. Så det er sådan en, det er sådan en, man skal behandle med lidt respekt, vil jeg sige. Altså, selvom det kan virke voldsomt, så føles det faktisk ikke så voldsomt med acceleration. Det er som om 450 heste, det var altså mere i 2011, end det er i dag. Hvor jo biler har jo 1000 heste og mere. Og i sin tid, der kan man sige, at en GT3 RS, den havde heller ikke helt så meget effekt som en Ferrari 34 Scuderia og en Lamborghini Gallardo Superleggera, som den konkurrerer imod. Faktisk har Lamborghini mere end 100 heste mere. Men for en GT3 RS har det aldrig handlet om at have mange heste. Altså den nye dag har vel kun lige omkring 550 heste i en tid, hvor superbiler de er 700-800 heste. Men en GT3 RS, det er rennsport. Det handler om at være hurtigst rundt på en racerbane og have balancen og have den her helt særlige RS-følelse. Og det kan man altså godt mærke i sådan en bil her, selvom den nu ikke er helt ny længere, men fra 2011. I en tid, hvor alting det skal køre på strøm, så er der noget en elbil aldrig kommer til. Det er lydbilledet fra 4 til 7.000 omdrejninger i en GT3 RS. Kæft, det lyder bare godt. Og hvad så med GT3 RS'er og priser? Ja, man kan sige, at fælles for alle generationer er jo lidt ligesom, at de bliver aldrig billigere, end de er fra ny. Tværtimod, de stiger over tid. En bil som den her har været nede og kostet den kostede fra ny, og er nu, som årene er gået, faktisk noget dyrere, end den var fra ny i sin tid. En 3,8 som den her, den koster vel i runde penge 1,5 millioner kroner i dag, uden afgift, vel at mærke. Kunne man tænke sig at få en 4 liters, som er magen til, man jo har de 50 heste mere, ja, så skal man nok tælle tæt på det dobbelt op. Altså, det er en 2,5-3 millioner kroner. Og det var da helt vildt, vil nogen så synes. Men en gammel 73 Carrera RS, som den vi lige har stået med, den koster jo i dag 5-6 millioner kroner. Så altså, man er i hvert fald sikker på én eneste ting, når man vælger noget med den magiske modelbetegnelse RS. Det er, at pengene er sikret. Og det er næsten lige så sikkert som amme i kirken, at der er en markant værditilvækst hen over årene. Det jeg sagde med hestekræfterne og bilens evne til at køre hurtigt på en omgang, det viste sig faktisk også, da bilen var ny i omgangstiden på Nürburgring Nordsløjfe. Der var GT3 RS'eren her 5 sekunder hurtigere end en Ferrari 34 Scuderia og 6 sekunder hurtigere end Lamborghini Gallardo Superleggera, til trods for, at sidstnævnte faktisk har 120 heste mere. Men hvorfor skal du vælge en 997 GT3 RS? Altså udover, det er den fedeste bil. Og det er i øvrigt en god investering. Så er den jo også totalt kompromisløs i sin tilgang. Altså, du får jo syre i benene af at koble ud og koble til. Og det gør den jo ikke sådan super velegnet som daily driver. Det er jo nok mere en trackday-bil, en bil, du lige sådan finder frem en gang imellem og kører en tur i. De efterfølgende modeller af RS'eren, altså 991 og 992, hvor de går fra manuel gear over til PDK, kan i langt højere grad bruges som dagligdags biler. Det har man måske lige taget toppen af det ekstreme og gjort en lille bitte smule mere mainstream, og det øger så også den daglige anvendelighed. Til gengæld så får du jo en bil, der jo er langt, langt mere sjælden ved at vælge en i 97'erne. Altså, der er jo produceret i runde penge en fjerdedel i 97'er af, hvad der er produceret af i 91 GT3 RS'er. Så altså, man vender altså hovedet mere, når man ser den i 97'er, fordi dem er der noget længere imellem, end der er de senere.
Og det kan man sige, det har været generelt for hver Porsche-generation af 911'eren. Der er jo blevet produceret flere og flere og flere. Så det faktum, at den model her jo ikke stort set er produceret flere, at den, end der er den allerførste fra 73, det fortæller jo lidt om, hvor sjældent en i 97 GT3 RS i anden generation, den vel at mærke der. I dag er vi jo i en situation i markedet, hvor alle specialmodeller og limiterede modeller, de jo er for længst udsolgt stort set, inden de bliver introduceret. Så hvorfor er der så kun produceret knap 2.000 eksemplarer af en bil med så stor efterspørgsel på? Altså i dag kan du ikke gå ind til en Porsche-forhandler og købe en GT3 RS. Ja, det kan du godt, men du kan ikke få at vide, hvornår du kan få den. Men der skal vi lige spole tiden tilbage til 2010 og så se, hvad var samfundssituationen dengang? Det var jo altså, for nogen var det i udløbet af finanskrisen, for andre var det lige nøjagtigt i orkanens øje af finanskrisen. Og det var jo verdensomspændende, så man kan sige, der var altså bare ikke det samme marked. Altså af de her 2.000 biler, der er produceret, der blev kun produceret 500 til USA, eller blev der kun solgt 500 i USA, og Canada faktisk det samme. Og det, USA har jo mange år været det største Porsche-marked overhovedet, og de sidste 1.500, ja, det var så til resten af verden. Altså, men det tror jeg pokker i en verden, hvor at økonomien er i krise, og mange kæmper for overlevelse, så er det jo nok ikke lige supersportsåren, der bliver tænkt først på. Men det gør det jo bare til en oplagt investering. Hvorfor synes jeg lige præcis, at en i 97 GT3 RS er den fedeste? Det er simpelthen fordi, at den anden generations RS'er i min optik er den ultimative i 97'er. RS, rensport, det er motorsport. Hele 13 gange har en Porsche 911 i en eller anden RS-konfiguration vundet 24 timers løb på Nürburgring. Og om 3 uger, der forsøger de at gøre det igen 14. gang. Tusind tak, fordi I så med på endnu et afsnit. Husk at trykke like og abonnere og det hele, så I ikke går glip af noget. Her på Lindholm TV, så vil I komme til at se meget mere med klassiske biler, skør elbiltest og leasing i øjenhøjde. Vi ses!